og velkommen til den her video. I den her video, der skal vi lave en Tilly channel, og det gør vi bare fordi vi lige vil have det lidt sjovt. Selvom det ikke bliver så sjovt. Hvad var det? Magnus. Nå. Og vi har chili medium, og vi har nogle stykker her. Vi har mælk og yoghurt. Spand. Så yes, se nu skal vi være mange noget. Ja, vi har mange noget til at køle det ned med. Vi kan bruge til at køle det ned med, hvis det er, at vi vil have køle det ned. Så vi har isterning nogle gange på munden. Og jeg starter med at give dig et spørgsmål. Hvorfor ikke mig? Fordi jeg starter med at give dig et, okay? Okay. Hvor mange år er min mor? Vi lægger lige dem her ud. 45. Nej. Hvor gammel er hun? Hun er 43. Må jeg selv bestemme, hvilket stykke? Ja. Jeg tager det her. Og det er medium størrelse. Okay. Det er det stykke, og man må ikke tage mælk. Man må kun, hvis man svarer rigtigt. Okay, man må godt tage mælk. Nej, det må man ikke. Man må kun tage slik på en isterning. Ja, men lægger den altså ikke tilbage igen. Kan vi ikke lige tage en lille skål, vi lægger den i? Okay. Og vi har, prøv lige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vi har 6 spørgsmål til hinanden. Og jeg siger 3, 2... Nej, vi har 7 spørgsmål til hinanden, og så kan vi... 3, 2, 1, nu. Der er spørgsmål, indtil der ikke er flere. Den er ikke gal. Så gal. Den er lidt stærk, men det er ikke så gal. Vi husker vist, der er vist af dem her. Så de ligger på. Så de der ligger der, og mine ligger der. Okay, nu er der til at give mig et spørgsmål. Eller skal vi ikke sige, at vi slet ikke må slikke på noget? Altså, det er sådan lidt sjovt. Okay. Hvor gammel er min mor? 41. Nej! Hun er kun 38. Det. Okay. Spørgsmål til mig. Nu må det ikke være noget med gamle. Eller. I hvilken måned har jeg fødselsdag? November. Ja. Yes. Du kan se det, den her chili her med sted. Jeg synes, det smagte peber. Ja, den er faktisk ikke så gal. Okay, næste gang, der skal man altså finde en kerne. Okay, det er dig. Okay. Hvilken måned har min storebror fødselsdag i? Er det, og du må altså nogle gange sige, om det er en julemåned. Hvad? Er det sådan om sommeren eller om vinteren? Sommer. April. Nej, hvad så? Maj. Kerner. Skål dig! Det er din til det, spørger mig. Det brænder! Skal vi ikke sige, at fra nu af skal vi spise den helt? Skal vi ikke sige det? Hvilken måned har Mathias fødselsdag? Oh my god, nu må du sige sommer, vinter eller sådan noget. Vinter. Januar. Mm. Hvornår så? November. Fuck dig. Jeg tager den her. Og her er trods alt kerner i. Det var da forresten min! Okay, 3, 2, 1 nu.
Så en edderkop deroppe. Ellers er det en flue. Der er en flue. Det er dig, der spørger. Nej, det er de. Jeg skal sgu ikke have med til. Jeg skal til svøm. Det er dig, der spørger. Mm. Men ja, jeg kan ikke spise sådan en der. Så jeg Vi tager bare kernen ud, så. Det er dem, der gør det stærkest. Okay, hvilket størrelse sko bruger jeg? 35. Okay, Hvad prøver du? 38. Spørg mig. Man må godt tage en isterning. Jeg kan ikke se dig. Hvilken størrelse på sko bruger jeg? 35. Nej, Hvad så? 32. Er den ikke fin nok? Jo. Okay. Det var ikke galt. Hvor hedder det sted, jeg var på ferie hen i år? Hvilket hotel det var? Ej, det har jeg ikke en anelse om. Det har du aldrig sagt. Okay. Oh my god. Hvem var det, jeg fik en autograf af til Vesterstrup? Og et billede med. Det var Erik Jumbo. Han var der ikke. Hvem? Italo Brothers. Hvad? Italo Brothers. Hvilken to for Paradise Hotel har jeg fået autograf af? Marlene. Og hvem mener? Hvad var det nu, den anden hed? Hende må du godt hjælpe mig med. Hallo, jo. Jeg har ikke set så langt i det. Jeg har glemt. Ja, den sæson er så lang. Okay, men så skal du også tage en halv. Amanda. Ja. Så tag den der. Den kan du forstå. Man kan godt lide finde til den er over at finde. Kan man? Mhm. Men skal vi ikke snart til at slutte videoen også? Jamen, vi skal også være færdige. Jeg kan seriøst ikke spise nogen af dem derinde. Så hvis jeg kan risikere, at du er så. Okay. Jeg ved, hvad jeg havde tænkt. At vi skulle tage sådan en hel bid af den. Hvad sagde du så? Ja, det ved jeg ikke. Men hvem skulle du ikke til at spørge? Nu holder vi det. Vi må ikke tage mere før vi svarer rigtigt. Fuck, jeg har et hul i min trøje. Det vidste jeg ikke engang.
Skynd dig nu, hvis vi også skal nå at lave pandekager. Skal vi det? Sofie, skynd dig! Min mund. Min mund. Hvorfor gør det ikke noget skål? Hvad slags mælk får jeg i skolen? Lærkmælk. Rigtigt. Så er vi vist også slut. Nej. Jeg skal ikke have mere. Nå, men så skraver du det ud. Det er den sidste. Nej, fordi jeg ser det ikke sjovt. Ja, I kan lige se med her. Okay, hvilken slags mælk skal jeg have i skolen? Og jeg kan sige dig, det er ikke et mælk. Minimælk. Ja. Jeg skal lige æde den her først. Hvorfor æder du den? Sofie, det skal du ikke engang. Du skal have mælk. Nej, det var for den gang med... Det var med den gang. Ja, jeg skal have den. Man skal se dig. Jeg har bare forestillet mig, fordi Sofie sagde, at hun ville brække sig med den her channel, så havde jeg bare forestillet mig, at hun bare ville dø, og alt muligt, og jeg bare klar perfekt. Kan du ikke sætte dig her? Ja, så I kan jo lige se med her, hvad Malene har lavet i skolen. Fuck. Jeg siger, det er ikke så lækkert. Og så er hun så dygtig til at spille. Okay. Kan du ikke sætte den over igen? Ja, jo. Wow. Kom videre. Hvad skal det være? Hvornår er der hoppediskotek? Hvilken dato? Den 6. november. Okay. Hvem på klassen holder førfest? Ingen. Det er rigtigt. Altså pigerne, der er ingen dreng. Det er drengene, der ved jeg ikke. Det var dem alle igen. Ej, hvorfor holder du så igen? Fordi jeg ikke gider. Jeg synes ikke, det var sjovt sidste år. Nej, på grund af det. Og en anden person. Hvorfor spiser du til en? Så tager jeg det også. Okay, nu skal vi høre. Vi spiser den her fucking for jeres skyld, selvom vi svarer rigtigt. Jeg synes bare, det er sjovt at spise det. Jeg kan godt holde til det. Ja. Yeah. Vi skal da bruge alt mælk, hvis vi skal lave pandekager. Ja. Vi skal da bruge alt mælk, hvis vi skal lave pandekager. Hvad er klokken? Og det er hjemme om en kvarter. Det passer ikke. Det er en time for. Nej, det er ikke. Så kan klokken gå til 3. Ja, det passer da også. Okay. Hej. Husk at abonnere. Subscribe og abonnere det samme. Kommenter og like. Ses!